Jeg hedder Nikolaj. Jeg går på Nordskolen Grundtvigsvej, og jeg har lavet en lærmaske. For at vi ikke kunne se solen, det kan vi jo heller ikke om natten. Men vi har så kunne se den om dagen. Jeg ved, at vi skal flytte de andre billeder. Så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en glitcher mere. Lige nemlig, ja. Så sætter dig ned, ikke? Og kigger. Ja,